Hvad er bedst, at købe eller lease? Det spørgsmål stiller flere og flere danskere sig, når de skal vælge en ny eller brugt bil til sig selv eller firmaet. Helt overordnet betyder leasing, at man kun betaler en procentdel af måneden af registreringsafgiften, frem for at betale hele afgiften på op til 180% af bilens pris, som man skal ved et køb. Samtidig får man finansieret bilen. Leasing af biler er et marked i vækst, og det er der en god grund til. Vi oplever en rigtig stor efterspørgsel fra vores kunder omkring altså leasingforespørgsler og leasingberegninger. Både for virksomheder for en større flåde af biler, men også for typisk fra direktører eller ledende personer i virksomheder, som har forespørgsel til, jamen, hvordan skal vi lease den her bil, eller skal vi købe den? Brugtvognsleasing bliver mere og mere populært herhjemme, både når det handler om hverdagsbiler, men også markedet for leasing af brugte luksus- og sportsbiler er i vækst, da disse biler er minimum 3 år gamle og derfor nedskrevet væsentligt i værdi og derfor er prismæssigt overkommelige. Men leasing kan være lidt af en jungle, og derfor giver Christian Kold fra Forza Leasing her et par gode råd til, hvilken leasingmodel du skal vælge og hvorfor. Fordelen ved at nybilslease er, at man selvfølgelig har en fabriksny bil med fabriksgaranti på. Det er begrænset, hvad omkostningen er i forbindelse med service og vedligeholdelse af eventuelle omkostninger på skader på bilen driftmæssigt. Så er der faktisk også brugtbilsleasing, som egentlig, jeg mener, er meget overset, som egentlig er kommet nyt ind på det danske marked, at man egentlig leaser en nyere brugt bil, hvor afskrivningen er taget den største del af det. Og det begynder at blive rigtig interessant at få en lidt nyere brugt bil, som har taget toppen af afskrivningen. Fordelen ved spilleasing er helt klart, at du ikke bliver beskattet af fri bil, og du deler dine udgifter op privat og erhverv. Det vil sige, at firmaet afholder f.eks. 80% af udgifterne, hvis dit kørselsmønster er 80% erhverv, og det er 20% privat. Så afholder du kun de 20% af udgifterne i den private del, og det 80% i firmaet. Og så bliver du ikke beskattet. Altså, de tre leasingtyper er nummer 1. Nybilsleasing er egnet til dig, der ønsker en ny bil uden ekstraudstyr, hvor du kender bilens økonomi i hele leasingperioden, der typisk er på 3-4 år. Nummer 2. Brugtvognsleasing er til dig, der går efter en dyrere og mere udstyrspræget bil, der er minimum 3 år gammel, men som stadigvæk er et billigt alternativ til at købe en bil med samme alder. Ved en brugtvognsleasing kan du ofte nøjes med at binde dig helt ned til 12 måneder og kan således skifte oftere ud. Nummer 3. Splitleasing er til dig, der har et behov for at kombinere firma- og privatkørsel og fungerer ved, at du deler andelene henholdsvis privat- og firmakørsel op. Du beskattes ikke af fri bil, når du splitleaser. Selvom der kan være fordele ved at lease, kan ens kørselsbehov ændre sig i leasingperioden, og man kan have behov for at komme ud af kontrakten i utide. Derfor er det vigtigt, at man kender sine rettigheder som forbruger, inden man leaser. Når man sammenligner det her med at skulle købe bilen kontra og lease bilen, bliver man selvfølgelig nødt til at overveje nogle forskellige forudsætninger for at vurdere, hvad der er mest attraktiv. Og det gælder selvfølgelig, hvad er ens forventede værditab på bilen, hvor mange kilometer, hvad er ens kørselsbehov, hvad er sandsynligheden for, at kørselsbehovet ændrer sig i den periode, som man vælger at have bilen over. Man skal selv vedligeholde og passe på køretøjet. Så ved man passer på køretøjet, så højere værdi får man for bilen igen.